Hey. Say no more. Say no more. Ja, ja, ja. Ja, pas langt. Hvad? Det er lidt langt. Ja. Hold ned. Ja, ja, ja. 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 Ah, det jeg tænker på at hoppe. Men yes. Ja, ja. Ja, hold på, hold på. Jo. Vi er pensioneret. Det var færdigt. Så imod. Ja, kom så! Kom så!